Toldmyndighederne, det er jo en del af dealen, det er, at vi har styr på, hvor mange der er. Så vi ikke lukker flere ind, end der er plads til. Og hvor mange er der plads til? Det er 100 plus holdet. Ja. Så det bliver cirka 130. Afhængig af maks 130, 110-120 stykker. Vi har to funktioner. Den ene funktion det er, at vi registrerer alt, der går fra brugere og brugere og tilbrugere, så vi hele tiden er klar over, hvor mange der er. Og det er jo rart i en evakueringssituation at have et billede af, hvor mange der er. Samtidig med skal de jo også have den opgave, at hvis folk er alt for fulde eller